Ontem é a coanas. Den er god, den her. Ja, du må godt lige tage. Langt. Du kan nok komme hernede, det er nok den nemmeste. Det er 4 meter. Nej, jeg var rent blindfiskeri bag den der stolpe der. Det mærker du bare... Jeg kunne mærke det med det samme hukne der. Den er fin, den her, hva'? Ja, den er god. Ja, ja. Den er bumstærk. Ja, ja, ja. Den skal have lov at blive klar. Den vil gerne have en tur mere, tror jeg. Åh, den er godt tyk, den her. Nu skal den jo også lige ind først, at den er jo ikke fanget endnu jo. Ja, nu tror jeg, at den er lige ved at prøve bare det her. Nå. Godmorgen. Det er helt, ikke helt tosset jo. Det er regn igen, ja. Den, er, den ser vist okay ud. Havde jeg forestillet mig. Så... Ah, så tidligt var jeg ikke i gang. Stærkt.